Så er der det med det all inclusive, som betyder alt inklusiv. It's not necessary. It's all inclusive. Altså, du kan spise, du kan drikke lige, hvad du vil. Men altså, det kan jeg jo også derhjemme, hvis jeg har købt ind. Der er masser af mennesker, der skal have mad hver dag.